Velkommen til et nyt Let's Play i The Flash. Jeg vil spille Harry Potter og Quidditch. Og i den her Let's Play her vil jeg koncentrere mig på træning, så jeg får fuld resultat i al træningen. Jeg har reddet en, hvor jeg er fuld resultat i. Jeg har fuld resultat i den. Den har jeg reddet. Den der hen. Den der, så det er nye, jeg skal prøve. Jeg regner med, at hvis jeg prøver den der, får jeg låst den op til sidst. Det ser vi lige. Nu skal jeg bare begynde med den første træning, hvor jeg ikke har fuld resultat i. Og det var den der. Så det gør vi bare med det samme. Kom her. Sådan. Sådan. Kom her, din gamle bedstefar. Skal lige smadre dig. Jeg ved ikke, om jeg når det. Ja, gør det. Fuld resultat. Nej. Sådan, så vi lavet om. Jeg tror, det var 5.000 sekunder rigtig, man bruger på det. Kom her. Her er ikke evigt tid her, ikke? Hvor gange det var bedre, var det? Nej, det var dårligt, jeg gjorde før. Jeg prøver med samme igen, går jeg. Hvis det er mand, hvorfor er sådan en pige? Bare for nysgerrigens skyld. Hvorfor flyver man altid landet op fra starten? Nej! Det var en dårlig måde at starte på, med at bremse min bold. Og så vil jeg ikke fange ham ikke igen. Nej, det er det på en dårlig tid, det her. Jeg ved godt, at det er positivt, at close up restart. Så er forny, men hvis jeg skal gøre det, så skal jeg gå ud af den her bane her og ind i den igen. Eller ind i trænen, ud af trænen, så ind i trænen igen. Og det gider jeg ikke, for det går lige så lang tid. Og så er den gamle mand død. Stop mig, gamle mand, du kan ikke. Ja, rinde. Så vi tager bare Vimas. Med det samme. Ja, jeg overgår her som pige, hvis en mand må mand. Sådan. Og så bare hurtigt tilbage igen. Og sådan. Og så bare hurtigt. Nej, nej, ja! Jeg tror ikke, han når det. Nej, gør ikke. Ja! Nej. Rinden. Prøv bare hurtigt med det samme igen. Men udfordringen, jeg ved det godt. Sådan. Sådan.
Jeg har måske en god chance at nå det nu. Nå. Nu har han lige stoppet den. Det er ikke godt nok at slå en kollega korten. Jeg vil have fuld resultater i den. Ja, hvad må man ud for den? Nej nok. Han flyver så langt op på starten. Nej! Din gamle nars, ikke hold den her bold, så skal den sgu røve med ind i mål, frivillig. Eller rinden, eller hvad det ellers er. Nej, det er jo rigtig rinden. Jeg er en ude for den, og jeg er en pige stadigvæk. Sjovt nok. Ja, den ser godt ud den her gang. Ja, det ser ud som, at jeg kunne have været nok. Sådan. Sådan gør man det fandme. Så. Lige hurtigt gennem den, og så bare videre. La. Så er jeg klar af det. Og ind i trinen igen. Principmæssigt, der er den her, som jeg ikke er så glad for, men tager vi bare den. Ja, fail. Nå. To sekunder. Det er lige en ret noget. Den er, jeg skal fyrs masse af med. Det ligger dumt på mit bærbar gun. Derfor skal jeg lige hurtigt ind og rette den. Det gider jeg ikke bruge tid på, så jeg vender lige tilbage, efter jeg retter den. Så er jeg tilbage og lige rettet lidt indstillingen, så jeg bedre kan spille på min bærbar. Og nu prøver jeg bare at sove den nye udfordring, gør jeg. Så næste let's play, så tager jeg ikke træning, gør jeg ikke. Så tager jeg en rigtig kamp, gør jeg. Så er det højst også sjovere. Det er snart på sjov, det her. Nu er man udfordrende. Sådan, der er ham. Sådan. Har en gave til dig, så på stående. Sådan, så har jeg låst ham. Ikke lige den bedste tid, jeg får her i starten, så har jeg en startsfælde. Og så har han selvfølgelig låst mig, havde han.
og jeg skyder og sådan. Så det er ikke den bedste tid for starten. 20 minus også. Ja, luk røven. Jeg tager lidt hurtigt om mig, så man heller går lidt bedre. Man er udfordrende, men luk nu mand. En. Jeg burde have en rigtig dårlig tid igen, gør der. Men... Nu kommer ind. Og jeg vil lige prøve en gang til, vil jeg. Jeg slår holdet over korten. Uhuh. Jamen, du er ikke nogen mand, er du ikke? Sådan. Hvor fanden hurtigt tilbage var du? Kom med hen. Jeg når det heller ikke i den her. Jeg slår dem uden kort. Men det er det, vi gør senere. Sådan. Men det var også det, vi kunne nå i det her let's play her. Er der flags, og der er mit let's play. I næste let's play tager vi en rigtig kamp, der er ikke noget træning. Og det var sådan set mit let's play.